pas bien pour tout. Ah!
Du kan godt tage det altid. Jeg har ikke noget at kede af. Og en lidt variabel afstand. 9,6. Stå 10 ok. Og sit og dæk. Der er langsom sit og langsom dæk. 9,7 dæk. Tak. Første apport, der er løs apport. 9,7. Og så har vi 10 på den anden apport, og 10 på spring, og 10 på fremadrettet.